Lav et manuskript til en trailer til Reptilicus 2, hvis den var lavet i 1965, og cast danske skuespillere til rollerne. Verden troede, at det var forbi, men det var kun begyndelsen. Reptilicus, den kæmpe drage, er tilbage, og denne gang er det ikke kun Danmark, der er i fare, men hele Europa. En ny skurk er trådt frem, spillet af Preben Mart med en hemmelig dagsorden. Han har fundet en måde at kontrollere det frygtelige monster Reptilicus gennem avancerede radiobølger og vil bruge Reptilicus til at overtage Europa. Men der er stadig håb. En lille gruppe forskere, ledet af den dedikerede Ove Sprogø, arbejder mod uret for at finde en måde at ødelægge skurkens planer og beskytte verden mod Reptilicus. Med Gita Nørby som den modige journalist, der dækker begivenhederne og kæmper for sandheden, og med støtte fra Henrik Mouritsen og Poul Richard som de hårdt arbejdende lejesoldater. Verden står over for sin største trussel, og det er op til dem at beskytte os. Reptilicus 2. Verden er ikke klar til at møde Reptilicus igen. Lav en scene, hvor den tidligere karakter, som Dirk Passer spillede i etteren, har en cameo. I en scene i midten af filmen kan Dirk Passer have en cameo som hans karakter fra den tidligere film Reptilicus. Han kan optræde som en gæst på et videnskabeligt møde, hvor hovedkarakteren og forskergruppen præsenterer deres forskning omkring, hvordan de kan besejre Reptilicus. Dirk Passer kan sidde i publikum, og når hovedkarakteren præsenterer sit arbejde, kan han rejse sig op og sige noget i retning af: "Jeg kan godt lide din stil, men jeg vil have brugt mere dynamit." Dette vil give publikum en god latter, og også give en hyldest til den tidligere film og skuespilleren Dirk Passer. Lav en scene i filmen med Gita Nørby. I scenen skal der være en episk one-liner. I scenen har Gita Nørby en vigtig rolle som en modig leder af den civile gruppe, der er i fare for at blive angrebet af Reptilicus. I scenen står Gita Nørby ansigt til ansigt med monstret og siger en episk replik som: "Jeg er ikke bange for din magt. Jeg er bange for min egen utilstrækkelighed." Og derefter viser handling ved at tage lederskab og organisere et modangreb imod Reptilicus. Dette vil give publikum en følelse af inspiration og mod, samtidig med at det også viser Gita Nørbys skuespillertalent og hendes evne til at levere en stærk præstation i en vigtig rolle. Lav en scene, hvor hovedkarakteren diskret minder publikum om, at nu skal de tage deres 3D-briller på. Dette skal gøres, uden at man bryder den fjerde væg. Scenen starter med, at Ove Sprogø, som hovedkarakteren, der står midt i en action-packed jagt på Reptilicus. Han er i fuld jagt og fast besluttet på at bekæmpe monstret. Pludselig stopper han op og kigger direkte ind i kameraet, imens han siger: "Hej derude i biografen. Nu er det tid til at tage jeres 3D-briller på. Tro mig, det bliver en oplevelse, I ikke vil glemme." Han kigger rundt i biografen, som om han ser publikum, imens han fortsætter: "Jeg ved, det kan være svært at tage brillerne på midt i en scene, men jeg lover jer, det er det hele værd." Han kigger ind i kameraet og smiler: "Så, kom nu, så lad os gøre det sammen. På 3, 2, 1, nu!" Og publikum tager deres 3D-briller på, imens han fortsætter med at kæmpe mod Reptilicus i en intens kampscene. Lav slutningen på filmen. I slutscenen er hovedkaraktererne i en desperat situation, hvor Reptilicus er tæt på at ødelægge deres base og dræbe dem alle. Gita Nørbys karakter træffer en drastisk beslutning om at springe ud af et fly med en faldskærm og flyve ind i munden på Reptilicus med dynamit spændt fast på hende for at redde hendes holdkammerater. Før handlingen er der en intens samtale mellem hende og resten af holdet, hvor de forsøger at finde en anden løsning. Men Gita insisterer på, at det er den eneste måde.
Gita forklarer dem, at det er hendes valg, og hun er klar til at tage ansvaret for at beskytte dem. Gita fortæller dem, at hun elsker dem, og at de skal kæmpe videre. Gita springer ud af flyet og flyver imod Reptilicus med faldskærm, imens hun siger, du tror, du er den eneste, der kan flyve. Tjek det her. Og lander i munden på Reptilicus og trykker på knappen og springer inde og Reptilicus i luften. Scenen kan efterlade publikum med en følelse af tristhed, men også respekt for Gitas handling og hendes mod til at ofre sig selv for at beskytte dem, hun elsker. Lav en post-credit-scene til filmen. Scenen starter med at vise skurken, spillet af Preben Mart, som publikum troede var blevet dræbt, men viser sig at være i live. Han er blevet skadet, men han er i stand til at flygte, mens han lover hævn mod forskergruppen. Han ser ud til at have en plan i baghånden og siger, I har ikke set det sidste af mig i en mystisk tone. Dette vil give publikum en følelse af, at historien ikke er færdig endnu, og at skurken er farligere end de troede, og at han stadig kan være en trussel for vores hovedkarakter i en eventuel fortsættelse. Dup, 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 dup. Dup, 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 dup.